elsker striber, jeg elsker prikker. Det er sådan også bare sådan en klassiker for mig. Det kan jeg jo også se i mit klædeskab, og det er noget, der går igen. Så det må jo, der må være en kærlighed for det. Det er sådan et perlemønster fra en yndlingskjole, jeg har haft, som jeg tit har på scenen faktisk, som jeg sådan gerne ville have rekonstrueret på en eller anden måde. Jeg følte, at det var vigtigt at tage udgangspunkt i mig i den her kollektion. Jeg vidste ikke rigtig, hvad jeg ellers skulle tage udgangspunkt i. Altså, jeg er jo ikke modedesigner eller tøjdesigner, så det var sådan, at det skulle føles som en måde at få lov til at blive inviteret ind i mit tøjunivers.